Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Vi skal lave noget listigt i dag. Vi skal sy en listelomme. Og hvad er det for en lomme? Det er for eksempel sådan en, der er her på jakken, hvor vi ser en fin lomme. Det er en perspoleret lomme, og så er der en liste syet på. Den bliver brugt både i jakker som her, men også på kjoler, jerseykjoler, og kan laves i mange forskellige materialer. Jeg vil guide jer igennem nu, hvordan I får et rigtig godt resultat med en listelomme. Det jeg har forberedt, det er, at jeg har klippet min liste her efter mit mønster. Jeg har strøget fliseline på. Her er det en 710 fliseline, det vil sige, så det er en vævet fliseline, der ikke giver sig på langs eller på tværs. Så har jeg klippet to lommeposer. Og der er to mønstre til lommeposer til listelommer, for de er altså ikke helt ens. Hvis jeg lige lægger dem oven på hinanden her, så kan I se, at den ene lommepose er længere end den anden her. Og det er fordi listen bliver syet på herinde. Så to forskellige lommeposer. Og så har jeg her mit fiktive forstykke. Og der har jeg forberedt ved at stryge, det er nemt at se her hvidt på hvidt, fliseline på her, hvor linjen er, hvor lommen skal placeres. Og det er for, at det her stof kan give sig. Det ville det jo også kunne, hvis det for eksempel var i jersey. Jamen det bliver så fixeret med den fliseline, så ikke det kan give sig her. Og det er vigtigt, og også især i jersey. Men jeg vil starte med at sy min lommeklap. Denne her. Og jeg har her lommeklappen med fliseline på bagsiden. Og der er lagt 1 cm sømmerum til. Så jeg skal lige folde den her på midten. Jeg har faktisk også et lille hak her at folde efter. Og så skal jeg sy den i hver ende med 1 cm sømmerum. Sådan her, og det samme i den anden ende. Så har jeg listen her syet i hver ende, og jeg klipper lige hjørnerne af i begge sider her. Og presser sømmerummene. Der var min rulle. I får lige, det kan også være, at jeg stryger, I tager en tur hen til, så vi får sømmene godt flade her. Sådan her. Og så skal jeg have vendt sømmerummet, så jeg tager lige med mit pincetgreb her, tommeltotten ind, og pegefingeren på hjørnet her, og krænger rundt. Sådan her. Og jeg får lige hjørnene helt ud i spidsen her med min kantudstopper. Fører den ind her imellem sømmerummet, og så lige presser hjørnet helt ud. Sådan der. Hvis man vil have en pyntestikning rundt om listen, så er det nu, den skal laves. Jeg laver lige sådan en 5 mm kantstikning rundt. Og en god idé at bruge nålen nede, når I skal rundt i hjørnerne. Sådan der, så vi får nogle fine skarpe hjørner. Så kom kantstikningen rundt på listen her. Og så skal vi have markeret på vores forstykke, præcis på forsiden, hvor vi skal sy listen på. For at markere op på forstykket, hvor lommen skal placeres, så lægger jeg mit mønsterdel oven på forstykket. Og så prikker jeg lige med enten en nål eller her med min stilet.
og så løfter jeg op i mønstret og får tegnet lige en lille prik her ved stiletten. Og jeg tegner her med sådan en tus, jeg kan stryge væk igen. Lige en markering her, så jeg nu kan se, hvor lommen skal placeres. Og for at tjekke det her punkt, så tager jeg nu min liste, som jeg har syet, og lægger ind til prikkerne. Og så laver jeg simpelthen lige en lille streg på tværs, så jeg ved præcis, hvor listen den går til her. Så jeg ikke får syet for langt og får lagt det på forkert. Så skal vi have placeret lommen og listen. Og her skal vi altså sætte hånden ned fra denne her side. Og det her det er ret siden af min liste. Så jeg lægger den ret mod stoffet. Sådan her. Og så skal jeg have lommeposen. Og det er den lille lommepose. Så jeg har altså to lommeposer her. En lille og en stor. Og jeg tager den lille lommepose. Og så skal jeg placere listen. Den har jeg jo en centimeter sømmerum på, ud for min prik. Og ned til min prik her. Og så skal vi have lommeposen lagt ovenpå. Og her er man velkommen til at sætte knappenåle i. Så er det meget vigtigt, når jeg starter min syning her, at jeg præcis kommer til at starte på kanten af listen. Altså jeg må ikke starte flere sting udefra. Det skal præcis være lige i kanten af listen. Og det kan man kan ligesom mærke den forhøjning, der er her. Og så syr jeg med en centimeter sømmerum. Jeg pejler lige ned mod min prik. Sådan her. Og igen, når jeg kommer herned til afslutningen, så er det vigtigt, at jeg får nålen til lige at falde ned over kanten af listen. Ikke kommer herhen efter. Hvis I kommer for langt, der er ikke andet at gøre end at stoppe, pille op og sy det lille sidste stykke igen. Kan vi lige tjekke, om jeg har ramt her ved at løfte op i lommen. Og jeg har simpelthen lige stinget ud over kanten af listen. Og det samme gælder heroppe i starten. Så skal vi have den store lommepose på. Og den skal simpelthen lægges ind, så den matcher starten og slutningen af den lommepose, vi har syet på. Og så skal vi også sy den på med en centimeter sømmerum. Her gør jeg det, at jeg laver en lille diagonal vinkel ned. Altså jeg starter ikke parallelt udenfor. Jeg trækker den lige 2-3 mm ind, så jeg er sikker på, når min klap eller liste bliver foldet over, at jeg dækker opstartsømmen her. Det samme gælder, når jeg kommer herned til slutningen, at jeg slutter lige en 2-3 mm før den anden søm. Så I kan se tydeligt her, der er ligesom en lille diagonal linje i begge sider her. Og ses måske endnu mere tydeligt på bagsiden, at jeg har en lille diagonal linje. Så er vi klar til at klippe op.
Så har vi begge lommeposer syet på, og listen ligger herinde under. Og lige nu er det rigtig godt lige at lave et tjekmål, om vi har den samme afstand, om listen bliver lige bred hele vejen, 4 cm og 4 cm. For ellers er det nu, vi skal ind og have redigeret, hvis ikke listen er lige bred hele vejen. Så gør vi klar til det farlige moment at klippe hul i stoffet. Og vi har altså arbejdet fra ret siden ind til nu. Nu vender jeg om, og så skal jeg klippe herom i det påstrøde fliseline. Og jeg starter bare sådan nogenlunde ind midt i. Og jeg klipper kun her i forstykstoffet. Løfter min spidse saks godt op imod. Og jeg kan simpelthen lige tegne for jer, hvordan jeg så skal klippe hernede i bunden. For når jeg kommer herned til, så laver jeg en diagonal snit helt ud til sidste sting. Sådan der. Og det samme kommer vi til at gøre her og her. Jeg tager lige min hæfte ind og væk her, så jeg kan se, hvor tæt jeg kan komme på. Og så simpelthen stop her, og så diagonalt ud til sidste sting. Og jeg har jo altså fliseline på her. Og jeg klipper stadigvæk kun i forstykstoffet. Vi skal ikke klippe i listen eller i lommeposerne. Så det er vigtigt, at der er hæftet, der er. Vi har syet lommeposerne og listen på. Sådan der. Sådan. Så har vi klippet op her. Og så skal vi have foldet lommerne ind. Igennem brevsprækken, plejer jeg at sige. Ind med lommeposerne. Og nu begynder det at ligne en listelomme. Så skal vi have tilrettelagt det her om på vrangsiden. Og det skal sådan lige nulles lidt på plads. Sådan her. Så har vi det liggende pænt her, lommeposerne flugter hinanden rigtig pænt. Og listen den ligger her på forsiden. Så vil jeg nu sy rundt om lommeposen. Dog vil jeg lige sige, hvis man ønsker stikning i denne her linje, så skal den laves, inden man syr lommeposerne sammen. Og jeg sætter lige et par clips i, fordi jeg skal holde styr på, at det kommer til at ligge glat her under opklipningslinjen, når jeg så syr lommeposen sammen. Nu når jeg så skal sy lommeposen sammen, så har jeg den her lille trekant, som er den, vi har klippet fri. Den kører jeg lige henover for at holde den lukket og for at holde fast i den, så den ikke kan komme til at vippe ind i lommen senere hen. Så jeg starter helt herude og lige syr henover. Og så er vi klar til at sy rundt om lommen. Det er vigtigt at holde kant på kant her.
Og så kommer vi herop, hvor den anden spids er, vi lige skal ind og fange. Det er sådan bare lige, man får fat i trekanten her. Det er ikke som, hvis nogen af jer kender paspolerede lommer, det er vigtigt at få syet nøjagtigt her henover. Her er det bare lige for at fæstne den lille trekant. Så fik vi syet rundt om lommeposen, og vi fik fat i de små trekanter her. Nu er det her jo typisk en lomme, hvor der ligesom kommer for henover. Hvis ikke I skal fore, jamen så er det vigtigt at få enten zigzagget eller overlukket jeres lommekanter og jeres sømmerum her nu. Hvis der kommer for henover, så vil jeg bare lade det stå, som det er her, så der er ingen grund til at gøre mere ved sømmene. Og så skal vi have styr på vores liste her. Fordi den nu kan ligge og vinke her, og her kan vi for øvrigt kigge ind til foret, og I kan se, at vi har fået trekanterne, de er vendt væk. Det var dem, vi fangede i sammensyningen af lommeposen. Men jeg laver lige en stikning til at holde listen, hvor jeg altså følger den syning, jeg har haft, og jeg kan godt lide at lave den sådan, at jeg syr i linjen her, stopper med nålen nede, og så kører jeg diagonalt ud og hæfter herude. Det synes jeg giver sådan en flot effekt på lommen, men giver også et godt hold på listen. Her er det selvfølgelig vigtigt lige at få lommeposen rettet fremad, at den ligger her, så ikke vi kommer til at sy den forkert fast herop. Og så starter jeg lige i min syning, hvor jeg syede første gang. Og så igen brug det at holde med nålen nede. Så jeg lige præcis kan stoppe ude i det her sting. Der. Og så drejer jeg, og så syr jeg diagonalt helt ud til spidsen her og hæfter herude. Sådan her. Så den lige får den her diagonale stikning ud. Og det samme gør jeg nede i den anden ende. Så fik jeg afsluttet listelommen. Jeg har lige været forbi strygejernet, så mine markeringer de er også forsvundet. Og den lige er presset op. Og den står fint her. Lige bred. Flotte afslutninger i siden. Og vi har en lommepose, som ligger her på bagsiden. Og der er styr på de små trekanter. Så sådan laver du en flot listelomme. Det er bare med at klø på. Husk, når du skal prøve at lave sådan en her for første gang, så gør ligesom mig her. Lav det i et stykke prøvestof, inden du hopper ud i det rigtige. Øvelse, det gør mester. Rigtig god fornøjelse.